vil være, man kan ikke force-feed mig. Hvorfor? Nå, ja, du er gasmask. Men jeg tror, man vil skyde dig så, eller sige til, at du skal tage den af, og så skyder man dig. Tag den af, eller skyde det. Kan jeg sgu da ikke gøre han jern på? Det kan jeg jo ikke. ikke slippe mig fri. Jeg vil lige slippe mig fri, og så give mig et våben. Har du nogen våben? Nej. Jeg kan se, du har en SKS-bind ryg. Nej. Så er du vist ret problem. Du må se syner. Jeg er ligesom Søren Pind. Jo, her. Kan du huske det, Lars? Ja, det er sjovt. Det er tider. Så bare plukke dem. Og så burde men nu det hedder den inde heroppe, eller hvad? Du ved, airplanen burde starte heroppe. Hvor vi ikke kan se deroppe. Noget. Vi skal bare løbe op på den her bakke, og så løber vi bare nedad, så kommer jeg og fælder den lidt ned. Ja, det er jeg skulle da også, det har været i lang tid. Du tager jo bare det hele. Du har selv det her krokodille med, du kan bare åbne det. Men jeg kan jo ikke åbne det, når jeg ikke har noget at åbne det med. Du havde sådan en øks lige før. Jamen. Hvad er det du har der? Det er også en øks, for du kan bare åbne. Jamen for helvede. Du styrer dig, du er syg i hovedet. Det kan jo være på et tidspunkt, jeg kommer til at skyde dig i hovedet, jo. Jeg skal slå dig i hovedet. Ja. Nej. Nå, fuck, du ring. Hvorfor tager du den så ikke lige så bare? Det er til alle de tykke børn. Ja. Kom Lars, vi skal hen til politistationen. I de madkammer her. Og det der power milk. Var der 2 politistationer? Døren står åben indtil. Og det er den, hvor der plejer nogle gange at ligge M4. Okay. Der ligger et våben han. Okay, hvad for et? Jeg tror det er Winchester. Nej, det er Blaze 95 double right. Åh, det er shotgun. Hvor er det du er henne? I politistationen. Den røde, nå der, den gør position, okay. Ja, jeg kommer derind nu. Og jeg tror lige, jeg har fundet en grøn trøje, men det var... Jeg har en, og hvad er det, der ligger der? Nå, det var Blaze Double. Der ligger en øleren her. Der er pisse meget mad på sådan en at drikke. Det burde være mange donuts også. Fuck, der er meget drik. Der er også mad heroppe. Okay. Og ved du hvad? Du sagde jo selv, dem der fandt det først, tilhørte ham. Jeg har mad. Ja. Der var meget på skolen. Der løser din dumme spasser. Der ligger en bog her. En bog til Patrick. Nej, det er her, en bog til Patrick, så kan jeg læse om historien. Hvad er det? Cola til. Cola overalt. Ej, det er cola overalt. Så nu er jeg ikke noget mere. Dejligt. Lars, der er en mand. Hvor? Jeg kommer ind. Han kommer ind. Okay, jeg løber op på taget. Jeg har brug for hjælp. Kom op på taget. Men jeg er nede, okay, nede nu. Jeg står på anden etage. Lad være med at... Du bliver nede nu, ikke også? Jo. Okay, bliv nede nu. Jeg har en våben. Det tror jeg. Okay. Jeg står lige udenfor. Lad være med at komme op på anden etage. Jeg står sigter der var oppe ad trappen. Sørg for at skyde, ikke også? Når du ser ham. Han skød. Nej, det er mig, han skød på. Hvor er du? Nede på nederste etage. Jeg bruger for hjælp, Lars. Ved hvor du er på ned? Jeg står rundt på ned. Han er der, han er der. Jeg har ikke flere skud. LOL! Han ramte ham. Løber han? Ja, han løb ind i den der bygning. Han har ramt i ryggen. Ja. Jeg har vist også ramt ham. Han ramte også mig. Okay, Malte, jeg må løse lige nu få magasin ud og sådan noget. Hvor er du hen? Jeg kommer ind nu. Ja. Okay. Luk døren. Hvorfor? What the fuck? Står lige og stik på ruden, ikke også, Malte? Men jeg skal lade. Du bløder ikke, vel? Nej. Han blødt. Hvor meget skud har jeg mod i min? Nå, men det var der en. Ja. Brugt på den 2 skud for nok ham.
der, og... Hvad fanden plukker du egentlig med? Nå, det var håndpistol. Ja, jeg fyrede skud på ham, men så tog du ham heldigvis lige. Han bløder også, da han løb ned ad vejen. Ja, jeg ramte så ham. plukker jeg ham bare lige i maven. Eller lige i ryggen. Han har 2 gange lige i røven, så... Jeg synes, det er svært at ramme folk, når de bevæger sig, for jeg ved ikke, om man skal skyde sådan, hvor langt fremad eller foran, eller om man slet ikke skal... Det er sådan lidt svært. Jeg tager lige vel først der. Nå, det var painkiller, sådan her. Pristine. Har vi noget at drikke? Har du det? Ja. Kan jeg få noget? Jo. Jeg bliver nemlig meget tørstig af at spise det her. Og den der kan vi fylde op igen. Ja, men det er derfor, jeg tænker, at vi lige kan finde brønd her i nærheden. Men kan det altså gøre, at jeg kan få måske 5 skud, altså motion skud? Ja. På vent. En anden grund, så vil min motion aldrig sigte ind. Kan det passe? Det ved den ikke. Vil den ikke sigte ind? Nej, en anden grund ikke. Den er pristine. Stik kun er pristine. Altså, jeg ved... Når du er sikker på den på? Ja, nu tager jeg lige, ja. Hvilket et har du på? PU-sko. Prøv at trykke mellemrum. Og så trykker højre klik selvfølgelig 1 gang. Det skal ikke noget, så klikker jeg VV. Prøv at holde det inde. Så zoomer jeg ind på den anden måde, du ved. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Prøv lige at smide den lige om lidt. Hvad burde vi ikke hide hans body? Jo. Skal jeg nok gå ned og gøre. Lige om 2 sekunder. Se den på. Nå, jeg tager forberedt skud bagefter. Ja. Se, nu har jeg stol på mig, så... Det her, det er jo stort set mit eneste våben. Vi kunne også lade en body ligge. Nå, det er bare dumt med hans skive. Ja, det kunne godt være, der var andre, der godt kunne bruge en task, jo. Ja, præcis. Ja, det var det, jeg mente, så det kunne være sødt at give dem det. Nej. Ej, okay, hide body. Jeg tænker, det er også ruined. Så der er nu... Nej, man kan stadig se den, inden man kan bare ikke tage ting. Ja, det vil lige have ind i den der bygning. Ja, det er godt, men det forsvinder lige så langsomt. Nok er han været inde, ikke? Og ligger også mad med. Jamen, han skulle til at løbe derinde. Nå. Men så plukker jeg efter ham. Eller, jeg så ham. Jeg tror også, han så mig måske. Nej, det gjorde han nok ikke engang. Men det var der, hvor jeg sagde, at du kom, og så løb du jo efter ham. Ja. Så jeg tror bare, han flygtede. Der er masser af drik inde i den her bygning. Masser af mad at drikke. Der er også jakker og sådan en jakke ligesom min. Du skulle have en jakke. Skal jeg bare tage chancen og komme over til dig? Ja, bare spurt. Så tager jeg min mossen væk. Ja. Fuck den burger, min mand. Der så. Ja, han nu. Okay, jeg står på øverste etage. Prøv at sigte. Det kan jeg godt med min håndpistol, men ikke med min mosse. Jeg ved ikke, hvad der er. Prøv lige at smide den igen. Hvor er der jakke henne, siger du? Nå, ned i bunden. Ja. Der se. Der er det. Den går nok grå, godt nok. Party going on in Newtown, det der vi er, Lars. Party going. Hvem er party? Lars, det betyder fest. Ah. Nå, det er fordi vi har lavet fest, tror ikke det? Jo, det er fordi der er fest i den nye by. Og det er også nemlig fordi vi er jo i den nye by. Den her eller... Vi har startet en fest med det. Nu kommer der flere. Og hvad hed ham der? Så jeg. Han hed et eller andet DK, tror jeg. Kom med i en eller anden klan. Ja. Åh, shit. Klan. Vi burde næsten lukke ud. Og så spille en CSGO. Nej. Stadig ikke. Jeg synes bare, vi skal skride herpå.